God eftermiddag. Er I klar til weekendens vildeste nyhed? Det er således, at Heavy Team de genopstår. Og de genopstår som visuelt medie. Så i stedet for kun at høre os, så kan I også se os. Ej, vi har taget konsekvensen af, at rigtig mange har spurgt, om vi ikke kunne få et webcam i vores studie. Og så tænkte vi, så kan vi lige så godt bare lave videoer. Så det har vi valgt at gøre. Og de her videoer, de kommer til at indeholde blandt andet nyheder, anmeldelser, anbefalinger og interviews, som I er vant til fra Heavy Teams radioprogram. Derudover så kommer der også nogle nye spændende ting, som f.eks. live-rapportager fra diverse koncerter og festivaler, både Danmark og udlandet. Og så håber vi egentlig bare, at de har lyst til at følge os stadig og give os et like på Facebook, hvis I ikke allerede har gjort det, og følge os på vores nye YouTube-side, som er kommet op i dag. Det er simpelthen release på vores YouTube-side. Så vi håber, at rigtig mange har lyst til at følge os fremover.